Velkommen til den her video. Jeg har nogle lidt spændende planer i dag med Laffa. Jeg har nemlig tænkt, at vi skulle prøve at springe lidt i dag. Og jeg har ikke sprunget på Laffa i omkring 8 måneder nu. Så jeg er meget spændt på, hvordan det kommer til at gå med hende. Men ja, det bliver ikke noget vildt og voldsomt. Det bliver nok bare et lille kryds. Men ja, det er i hvert fald meget spændt på. Jeg tænker, at jeg vil vlogge i dag, så jeg håber, I vil følge med. Nej. Jeg håber bare på det bedste. Og man kan se noget. Hej, Laffien. Hej. Klik. Hov. Ja, han er heldigvis ligeglad. Laffa er klar til at springe, forhåbentlig. Ja. Det havde hun ikke lige lyst til at være med til lige nu, faktisk. Men vi er i hvert fald kommet på banen, som man nok kan se. Og hej, Lille. Jeg skal til at sætte nogle spring op. Eller et spring blev det nok bare. Jeg håber, I kan høre noget. Jeg er ikke sikker. Men det bliver nok bare et spring i dag. Skal vi lige have spændt her. Men ja, vi rider i den her øjeblikket, fordi at til dem, der ikke ved det, så har jeg ikke en sadel til en lille PT, fordi den hun gik med lå en lille smule træls for hende, og det er lidt træls video det her faktisk. Det går ikke så godt. Så ja, i PT så er der så bare den her, vi rider i. Så meget spændt på, hvordan hun er. Får vi at se.
Uha. Så mig og Laffe er færdig med at springe nu. Og hun var virkelig sød. Altså det gik meget bedre end forventet. Og når man tænker på, at det er 8 måneder siden vi sidst har sprunget, så er det virkelig sådan virkelig glad for, hvordan hun var i dag. Så det er dejligt. Ej, Laffe. De alle sammen er gået i seng. Okay. Jeg håber, jeg har fået filmet nok video i dag. Jeg føler ikke, jeg har fået filmet sådan super meget. Men ja, det var egentlig det, vi havde lavet i dag. Som sagt, så gik det super fint. Hun var rigtig sød. Ja, så det er egentlig bare det for den her video. Så tak fordi I har set med.